Mit navn er Zlatko, og jeg har arbejdet her på Linak i næsten 3 år nu. Jeg er uddannet svagstrømsingeniør, og hos Linak arbejder jeg i Existence Products afdeling i det, der hedder Medline og Careline. Det, jeg synes er spændende i min arbejdsdag, det er, at jeg kan sidde og arbejde med konkrete problemer, som vi har i vores produktion. Finde frem til de fejl, der opstår i vores sluttest. Finde ud af, hvorfor de fejl de opstår, og finde en løsning til de fejl. Min opgave det er at vedligeholde vores produkter. Og det opgave, der er forbundet med det, det er, at hvis nu der er en komponent, der er udgået, så skal vi jo finde en alternativ komponent, som så skal designes i vores produkter, som er ude i marken. Det, der tænder mig som ingeniør her hos Linak, det er, at jeg har den mulighed for at arbejde med det ting, jeg virkelig brænder for. Det er blandt andet til at være med til at holde vores produktion i gang, at sikre, at kvaliteten er, som det skal være, og at vores produkter de lever op til de specifikationer, vi har sat. Det er en virkelig god arbejdsplads med mange udfordringer, hvor man lærer noget hver eneste dag fra andre kollegaer og de ting, man arbejder med.